Hey folkens, hvad så der? Lasse Vestergaard her. I den sidste postboksvideo, der fortalte jeg, at jeg virkelig havde brug for noget mere post, hvis det var, at jeg skulle lave nogle flere postboksvideoer. Og I kan tro, at der at I har lyttet til det, så det var, jeg sagde. Alt det her, som det er, at jeg har her i mine hænder, det er noget, som er, I har sendt til mig, og jeg er glad for hver eneste brev og pakke, der jeg har modtaget, og jeg har virkelig bare set frem til at åbne det op. Så ved du hvad, det har jeg sgu tænkt mig at gøre. Jeg har derfor den første pakke lige her, som det er, at jeg har tænkt mig at åbne, så ja, yeah, here we go. Det klarede faktisk godt. Åh, gud. Det her, det går godt. Sådan der. Prøv at se denne her fucking... Prøv at se alt det her, og det er bare alt som noget, der er, der bare har været viklet rundt omkring den her kasse her. Jeg undrer mig lige så stille over, hvad det er, der må rent faktisk skal ind i den. Der er Pokémon kort! Alt det der tape der, som jeg har smidt rundt over det hele, begynder at sætte sig fast i mine sokker. Sådan der. Jeg fik den åbnet. Og det første der, det mødes af, det er et Pokémon kort, og det er sørme en Totodile, der sidder fast i æsken. Men simpelthen et stykke Totodile lige her, der jeg lige lægger til side. Og ved siden af det, der har vi et... Low, det kan jeg ikke bruge så meget til. Au, for helvede, ned over mine tæer! Ved siden af det, så er der et stykke seddel her, kan jeg se. Og der er lidt flere sedler, og der er så nogle flere Pokémon-kort, men dem gemmer vi lige til senere, indtil at der, at vi har fået kigget på det her andet her, som der er, at personen har sendt mig. Og det er... Nej, jeg tror sørme, at det er en tegning rent faktisk. Lad os prøve at se her. Det er en lidt blandet tegning, hvor der står, Lasse, jeg vil være glad, hvis du vil give en autograf. Hilsen Sebastian. Jeg ved godt, at min Rainbow Dash ikke er den bedste. Og så er der en tegning hernede i bunden af to zombier og mig, hvor der står, Lasse med hatten. Og hvor der er Rainbow Dash siger, ah, hjælp mig Lasse, da jeg siger, okay Rainbow Dash. Så super, super flot tegning. Den husker jeg selvfølgelig også lige at lægge til side. Ligeledes var der et andet brev. Nå, det her, det er en konvolut, hvor det er, han har skrevet sin adresse på, så han... Det er sgu da det, jeg mener med, at han godt vil have mig til at sende en autograf. Jeg kan ikke lige love, når jeg sender dig en autograf, Sebastian, men jeg lover, at det skal jeg nok lige få ordnet. Men det gør det kun den her gang her, fordi hvis det er, jeg siger til alle sammen, at jeg vil gøre det, så er der bare flere, der begynder at sende mig brev ind, og så er det mig, der skal begynde at sende post til dem. Og det er ikke på den måde, postboksen den fungerer. Men i hvert fald tusind tak for din... pakke og dit brev og så videre, og så var der faktisk også lige sådan lige et der var et rainbow badge tilbage i den her, den lægger jeg sørme også lige til side, og ligeledes var der to Pokémon kort. Hvad for nogle er det? Jeg kan ikke se det. Jeg vender dem på hovedet. Det er en Bulbasaur, en Torchic, og så havde jeg også en Totodile. Hvor awesome. Det vil passe mega mega godt til, hvad hedder det, den Squirtle, der jeg har herom, og den Bulbasaur, der jeg har herom. Så tusind mange tak for det, Sebastian. Det skal jeg i hvert fald nok lige få kigget på. Jeg ved dog ikke lige, om det er, at det hænger dem op herom bag ved mig, fordi jeg er bange for, at det her Pokémon-kortene faktisk går i stykker af, om det er, jeg putter tape på dem. Så jeg finder lige ud af, hvad det er, jeg gør der. Så var der det næste brev lige her, som der, at jeg så vil prøve at åbne op. Den her person her har været virkelig, virkelig kreativ med at putte alle mulige små, søde, sjove ting og sager på. Også tegnet en sol og en hat og et hjerte og så videre herom bagpå. Så der glæder jeg mig til at se, hvad er der, der munder ind i den. Det er en af dem, som der er, der lette at åbne op for en gang skyld. Det betyder, at Lasse han ikke er nødt til at være en dum en, imens der, at han står og prøver at åbne det her op her. Medmindre der, at han kan være succesfuld for det her papir herude. Puff! Det kunne han. Der er en masse stykker papir i, og så er der sørme nogle pony klistermærker af, hvad det er, der kan se her. Som det er, det lige ligger til side, imens der er det, vi kigger på de her andre breve her, der var i pakken. Det ser ud til, at det er brev. Personen skriver, hej Lasse, har ikke set så mange af dine videoer, men elsker dem. Ønsker selv at lave videoer ligesom dig, men det sker nok ikke. Hvis jeg måtte lave en video med dig og Sofie, så ville min drøm gå i opfyldelse. P.S. elsker dit hår. Og så nogle diverse tegninger her igen, sådan nogle pæne ting og sager. Jeg ved ikke, om personen mener mit nuværende hår. Jeg tror, personen mente mit gamle hår. Jeg er ikke helt sikker. Men tusind mange tak for brevet i hvert fald. Om det er, du har muligheden for at spille sammen med Sofie og mig. Det ved jeg ikke, om det bliver muligt. Det kan måske være, at vi gør det på en livestream i fremtiden. Men det kan vi i hvert fald lige få kigget på. Så er der endnu et brev her, hvor der står, hedder Katrine, går i 3. X af 9 år. Og så er der endnu en tegning med nogle diverse ting og sager. Og så er der denne her sidste tegning. Nej. Det er en pæn tegning af Rainbow Dash, hvor der er den tilfældigvis har min hat på, og der den siger, hey, jeg er Lasse med hatten, og så tænker Rainbow Dash åbenbart på Sofie. Og så er også en glad sol og det hele. Ved du hvad?
Katrine, du skal have mange gange tak for dit brev, og tak for det der, hvor du sendte mig, og tak for ponyklistermærkerne og så videre. Jeg er ikke helt sikker på, om det er, at det kan opfylde det der, den der drøm, der du havde med at skulle spille sammen med Sofie og mig, men ellers så bare hold øje med min livestreams ind på twitch.tv/lassemadhatten. Det kunne jo være, at der var, der skete en anden spændende. Men i hvert fald, tusind tak for dit brev. Og vi fortsætter simpelthen med denne her gang her en lidt større pakke, hvor det er, at jeg kan høre, at der er nogle diverse lækre ting og sager indeni, så der. Hørte I det? Fuck, jeg fik et chok. Hvad fuck var det? Det var ikke bare mig, det var noget fra pakken af, var det ikke? Nu er jeg nødt til at åbne op og finde ud af, hvad det er. Hvis det er en brevpumpe, så bliver jeg meget sur. Sådan der. Op. Hold da op. Der er så med nogle diverse breve i, og nogle lidt flere ting og sager, som jeg graver ud her lidt senere. Men lad os lige få se, hvad der er, der står her på brevene. Der er et lidt længere brev her, som jeg tænker, da jeg lige læser op. Kære Lasse. Pæn håndskrift forresten. Jeg vil sige, at jeg har næsten set alle dine videoer, og det er første gang, jeg sender til dig. Jeg har lavet nogle tegninger. Håber, du vil kigge på dem. Jeg er nok ikke så god. Er kun 10 år, og jeg har nogle spørgsmål. Nummer 1. Hvad har du fået i julegave? Hvor lang tid siden er det lige, da du har sendt det her brev her, siden der du spørger omkring, hvad der er, jeg har fået julegave? Det kan jeg ikke huske. Jeg har fået tøj blandt andet. Hvorfor er du så sej? Det er hattens skyld. Gammel joke. Ved at stå og tale til kamera. Yep. Hvor doven er du? Super doven. Har du nogen søskende? Jeg har en storbror. Hvis du ikke har, hvad vil du så have? Lillebror, lillesøster eller begge? Altså nu når jeg kun har haft en storbror, så ved jeg ikke rigtig, hvordan det er det følelse at have en lillebror eller en lillesøster. Men hvis det var jeg nok endelig skulle vælge, så vil jeg nok sige begge dele. Tusind tak, fordi du læser dette. Tak, tak. Og jeg vil også sige hej til YouTube. Og så har hun så omskrevet YouTube hernede. Og så skriver hun hilsen. Jeg ved ikke, om der står Nadja eller Nadja. Hvis, og så skriver hun bagefter, hvis du kan udtale det, er det ligesom nej og ja. Okay, så det. Nej, ja, flot. Lasse, mega god til det der udtale der. Jeg er glad for, at hun ligesom pointerer, hvordan det er, man udtaler det her til sidste brevet. Ligeledes havde Naja sendt mig nogle tegninger. Der er blandt andet en, jeg gætter på, at der er den hest her, der ligner lidt Twilight Sparkle. Hvor den anden siger, må jeg komme op på væggen? Selvfølgelig må du det. Det er. Push! Det fikser jeg lige bagefter, det lover jeg. Og så har vi det, der ligner en Pikachu, hvor den siger, det er Pikas skyld, at min stemme er så lækker. Det er det er sådan en blanding af Pikachu og Lasse med hatten, det kan jeg godt lide. Og her er der så endnu en Pokémon-tegning, hvor det ligner, at jeg er blevet tegnet som Ampharos, som jeg tidligere har sagt i en postbox-video. Det er en af mine yndlings-Pokémoner. Og så står der, at jeg er den sejeste og stærkeste, og så ligner det, at jeg har slået den her Pikachu her. Og så har vi den her tegning her, af det, som det er, der ligner en. Det ligner lidt en gris, og så står der, at det er Robin Kage. Og denne her Robin Kage her, kan jeg vide, hvem det er, vi snakker omkring, tænker, hvad er 1 plus 0 og 0 plus 1? Og her ved siden af, der kan man se, at der er en person, der siger, Robin, hvad er 0 plus 1? Jeg kan faktisk virkelig godt lide, at der har tegnet Robin Kage til mig, og generelt dine andre tegninger, du kan også virkelig, virkelig godt lide, så du skal have tusind tak for dit brev. Og så hopper jeg videre til det næste. Eller nej, vent, det gør jeg ikke, fordi der var jo faktisk nogle flere ting og sager i denne her, som var, at jeg glemte at kigge på. Der var endnu en konvolut her. Nej. En konvolut i en konvolut. Ej, okay. Dårlig joke. Sådan der. Perfekt. Og hvad er der inde i denne her? Der er flere små breve. En, hvor der står Lasse med hatten, og så med heroppe, der er to små søde smiley, hvor der står Lasse og Nora og et hjerte. Lasse han kan ikke finde ud af at holde alle de her ting her, så han kaster lidt med det. Og så er der en tegning her af et menneske, der siger miau, tror jeg vist nok. Og så er der endnu en seddel, hvor der står, Lasse, jeg vil også sige, at du har fået lidt af diverse ting og sager. Men hvis du har set den der sorte blå halskæde, du kan også bruge den som armbånd. Og vil du vise den til YouTube? Du har måske hørt mig. Jeg hedder Michelle Heising på YouTube. Og jeg har givet dig et par tegninger og har brugt 1,5 time på den. Elsker dine serier. Nu bliver jeg sådan helt forvirret. Det her er en anden person, fordi den ene det var Naja, og det andet det er en anden Heidi-ting. Det her, hvad snakker jeg om? Heidi, what the fuck? Michelle Heising, et eller andet. Jeg tror måske, at der er det to piger, som der har sendt et brev sammen, eller andet i den stil. Jeg har i hvert fald tænkt mig at se, hvad der er dig inde i den her pakke her nu. Men først. Smukt. Der er en Barbie-mobiltelefon! Nu kan jeg dø lykkelig. Nå, det er sådan et sort og blåt armbånd. Eller man kan både bruge det som armbånd, man kan også godt bruge det som halsbånd, skulle jeg til at sige. Lige nu, der tager jeg det bare lige rundt om armen sådan her. Så kan jeg have det på der lige så længe, at der er nogle gange vel det. Så er der det, der ligner en hoppebold. Ja, det er det som. Hold op, den er faktisk ret god, den her.
Jeg ved ikke, om jeg ikke kan se det, men jeg har det. Nej! Jeg har det i hvert fald gevaldigt sjov med den her, fordi jeg har ikke ejet en hoppebold i god ved hvor lang tid, så tusind mange gange tak for den. Jeg har lidt for mange ting i hænderne lige nu. Og der er... en tandstik. Ja, interessant. Og så er der endnu en tandstik. Og så er der, sådan en sommerfugl der, man kan bruge som hårspænde, tror jeg vist nok. Hvis der var, jeg havde en lille bitte smule mere hår, så ville jeg sikkert have lettere ved at sætte den på. Ellers kan den bare lige være her lige her og lige for nu. Og ved siden af det, så er der en lille bitte figur her. Jeg ved ikke, hvor godt det er, I kan se den. Og ligeledes der er der en anden figur, hvor der er der så jelly. Det er sådan en lille bitte marmeladeglas. Og der er faktisk også en sidste figur hernede, der er sådan en lille bitte hund af, hvad der er, jeg kan se. Tusind mange gange tak for det. Tøser, mange gange tak for jeres brev, og mange gange tak for de diverse ting og sager, der var, I sendte mig. Helt specielt den her meget, meget pæne sommerfugl her, og hoppebolden. Nu har jeg tænkt mig at hoppe videre til den næste pakke. Smuk, Lasse. Det der fucking tape der, det sætter sig fast i mine fødder.